Hvad vil det sige? Plus 4? Der er 4 ekstra amazoner, når de angriber. Skal ikke bare komme sådan til the proud feed, uden nogen... Jeg forstår ikke helt, hvorfor han er så sur. Det er da fordi, det er jo din decline. Hvis du decliner med dem, så kan du have dem for evigt. Så det er der jo ikke nogen grund til, du skal have. Skal jeg lige tæve den sidste også, bare for at rykke dig helt op brættet? Prøv det. Så Jeg kan bare lægge de 5 her. får jeg så sådan en mercy-race. Nej. Så kan du overveje, om du vil tage en decline med 0, eller om du vil tage en tur, hvor du har 3 white ladies. Du kan få mange flere områder andre steder. Nej, det kan jeg faktisk ikke, fordi jeg kan få 2 og et slag. Så jeg overslår dig helt i stykker, ikke? Du kan få alle de her ghouls, så du bare far henover. Det er rigtigt. Peter, han er Og jeg godt fik med. ikke point. 1, 2, Bum. 3, 4, 5, Sådan. 7, 8, 9, 10, 11 point. Jeg fik heller ikke point. Jeg fik heller ikke point. Gjorde du ikke det? Jo, du gjorde.